Hej, jomfru! Så blev det februar måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. For at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Så skal du smide mig en mail, og så finder vi ud af det. Den her video, det er til jomfru, sol, måne og ascendant, og jeg vil altid anbefale dig at se din måne- og ascendant-video, fordi nogle måneder vil de resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Og jeg vil gerne takke Energiernes Hus for det fine arrangement, de har skabt på banen her i januar måned. Kender du ikke Energiernes Hus, så vil jeg anbefale dig lige at tjekke dem ud på Facebook. Det er et sted for alternative behandlere, og de har førested i Avning op på Djursland. Når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal se at komme i gang med dine kort, for du er sikkert rigtig spændt. Det første kort, jeg har trukket til dig, det er sådan, hvordan dit humør er her i februar måned. Og det første kort, du har fået, der har vi Narren. Narren, han kaster sig ud i nye eventyr. Han tænker ikke så meget over konsekvenserne. Han handler altså. Så måske du har gået med tankerne om, at du gerne vil ud at rejse, eller starte en ny virksomhed, eller tage på en vandretur, eller you name it, udfordre dig selv på et personligt plan. Der er mange muligheder, men så kommer Narren altså og siger, nu er det tid til handling, nu er det tid til, at der skal ske noget. Din intuition er stærkere end nogensinde. Du er knivskarp til at mærke, hvordan du har det, men også i forhold til, hvordan andre har det. Og det er derfor, at det lige nu er det helt rigtige tidspunkt at kaste ud i nye projekter. Det er også måneden, hvor du i den grad får jordforbindelse, får jordfæstnet dine rødder, så du står meget mere solidt i dine energier og i forhold til de her projekter, du får opstartet. Så har vi kærligheden. Kærligheden med ingen ende tag, fordi vi har de hvide duer, som kommer med ikke bare nye begyndelser, men også noget kærlighedsmæssigt. Så måske har du mødt din udkårne og er blevet en lille turteldue, eller også er du jagttager du din teenage søn eller datter, som er turtelduen i det her tidsrum. Vi har kassen, hvor lyset kommer op af, så der er altså noget nyt, der springer ud, noget uventet, der springer ud, og med al sandsynlighed omhandler det kærligheden, som er uventet for dig. Det må du se, hvordan det resonerer på dig. Det næste kort, du har fået, det er Bærernes Knægt. Og Bærernes Knægt, han er iklædt, eller hun er i det her sæt kort, helt nøgen og har den her gennemsigtige hvide kjole på. Og hvid, det er som sagt begyndelsen på noget nyt. Hun bærer det her bærer, som hun er klar til at tilbyde. Så med al sandsynlighed er du klar til at tilbyde din kærlighed, eller også vil du modtage kærlighed fra en anden part. Det kan jo være, at du har fundet kærligheden til dig selv i den her proces. Vi har alle fuglene, som kommer flyvende, og når jeg ser mange fugle på et tarotkort, så ser jeg det altså som et stærkt netværk. Dit netværk har stor betydning for dig her i februar måned. Du har brug for nogen, du kan læne dig op af. Du har brug for nogen, du kan støtte dig til. Det er en måned, hvor du i den grad er i forbindelse med de dybeste følelser, og samtidig så har du altså en finger på pulsen, så du ikke tager en overdrevet eller hvad kalder man det, overilet konklusion. Men der er balance i dine følelser. Du har også fået syv bærer. Syv bærer handler om muligheder. Du står ligesom her som et silhuet og overvejer de muligheder, der er. Og i det sidste bærer her, der har vi altså en rose, og rose symboliserer kærlighed. Så der er virkelig kærlighed på vej til dig. I øvrigt, hvis jeg tager kortet lidt tættere på, så kan du næsten se de der skikkelser, som kommer med de her bærer.
Og så der er altså, der er nogen, der tilbyder dig nogle nye muligheder. Så er det spørgsmålet er bare, hvad vil du vælge? Vi har halvdelen af kortet, som er vandet, og den anden halvdel er himlen. Så det er relativt nemt for dig at skelne, hvad fungerer og hvad fungerer ikke. Så har du fået 10 bager, og 10 bager, det er lykkekortet. Det er det, vi alle sammen drømmer om. I øvrigt så ligner det næsten stranden ved Hasmark. Hvis du har været der, så kan du sikkert genkende til det. Vi har forældreparet her, der kigger på deres børn, så der er altså også harmoni på familiefronten. Du er i dit S, du har det godt, din familie har det godt. Og når vi har de 10 bager, så er der tale om overflod, der er tale om glæde, der er harmoni og lykke i dit liv. Du begynder altså virkelig at kunne mærke den her balance inde i dig. Så har du fået månekortet, og månekortet kan indimellem være lidt dyster, men i dit tilfælde, der fornemmer jeg ikke, at det er det, der er sagen. Det handler simpelthen om, at din intuition er knivskarp. Så det er enormt vigtigt, at skal du til et jobinterview, eller starter du nye projekter op, hvis det er sådan, du er i tvivl, om du skal påbegynde noget, så skal du lade være. Altså, fordi din intuition har som sagt aldrig været skarpere, end den er lige nu. Du kommer fra en periode, hvor du har haft lidt lavt selvværd, du har haft svært ved at stole på dig selv, og nu blomstrer du simpelthen som det her smukke træ. Du er knivskarp, altså du mærker tingene så dybt og så nært. Det er enormt vigtigt, at du lytter til dit indre. Og kommer der nogen, der bringer ubalancer i dine følelser, så er det rigtig vigtigt, at du får sagt fra og ligesom får sat dem lidt på plads, for de ikke får, fordi, og det siger jeg, fordi vi har den her lidt uhyggelige hånd, som er på vej op af stien her, og vandet følelser, så der er altså nogen, der godt kunne finde på at gribe ud efter dig rent følelsesmæssigt. Jeg kalder dem blodsugere, nogen kalder dem energisugere, andre kalder dem ilere, men det er fuldstændig ligegyldigt, men en, som der rent faktisk suger og tager på din energi, og det skal folk ikke have lov til. Så få sagt fra, du har, hvad hedder det, altså, din intuition er så stærk, så du kan tydeligt mærke, når folk er gået over din grænse, så husk at få sagt fra. Så har jeg vist også fået sat det på plads. Så har du fået 6 svær. 6 svær handler om en flytning. Det kan være en fysisk flytning fra A til B. Det kan være en rejse. Det kan være et projekt. Det kan være en transformation. Men det korte er lange, så du er på vej videre. Det fungerer ikke der, hvor du er nu, så nu er du på vej videre. Du er ved at finde nye veje for dig selv, og vejen er frem. Vi har solen, som er på vej op herover, og solen står for harmoni, glæde og lykke. Og du er på vej over mod det lykkelige. Du er på vej herover mod det glædelige, mod de 10 bære, overflod, kærlighed, vitalitet, positiv fremgang. Selvtillid, selvværd, der er du i den grad på vej, og du tager hele familien med på det her billede, så måske er du ved at planlægge din livs rejse, måske du skal på krydstogt, måske skal du på backpackerrejse, og det er her i februar, du får alle detaljerne på plads. Det behøver ikke at betyde, at du rejser her i februar, men det er i februar måned, du får tingene på plads. For nogle handler det altså om at skrive under på en ny boligkontrakt, enten i forhold til køb eller salg af bolig. Og for andre handler det simpelthen om at flytte fysisk fra A til B. Det er det, jeg ser omkring det kort. Det sidste kort, jeg har til dig i denne omgang, det er simpelthen, hvilken krystal du kan styrke dig på her i februar måned. Og du har fået kortet Tyrkis. Spirituel rejse, apropos månekortet. Din sande overbevisninger bliver mere tydelige for dig, hvilket gør, at du foretager nødvendige ændringer i dit liv. Og ændringerne kan være de 6 svære.
Ja, det var simpelthen, hvad jeg havde til dig i den her måned, kære jomfru. Jeg håber, du får en helt igennem fantastisk måned. Tak, fordi du fulgte med. Smid en kommentar, hvis du har lyst til det. Del eller like opslaget, det er du mere end velkommen til. Og så ses vi igen i marts måned til en ny læsning. Ha' det godt. Hej!